Hej kære mennesker. Jeg sidder lige her og får mig en lille middagslur inden Karmafest i Aarhus. Men jeg kan ikke rigtig sove, fordi jeg er så glad. Og det bunder i, at jeg sådan lå og tænkte lidt. Jeg lå bare sådan og var lidt. Og så var der sådan en hel masse ting, jeg bare sådan så som sådan nogle bobler. Og så tænkte jeg, Gud, sker det her virkelig for mig? Lille Lone, lille mig. Og så har jeg sådan en god følelse inde i kroppen af, at ting, som man aldrig kunne forestille sig kunne ske for en, de kan ske for en. Og oplevelser, som man tænkte, det er så noget for de der super tjekkede, fantastiske mennesker. Det er aldrig noget, jeg kommer til at opleve. Lige pludselig så er man en af dem, som oplever det, selvom man ikke er super tjekket og fantastisk. Altså måske er man fantastisk, men måske er man ikke super tjekket. Og nu vil jeg bare lige dele det med os en gang. Det første, det var, at jeg er her i Aarhus, og om 1,5 time, så skal jeg holde fest med en masse mennesker. Og de folk, der ikke kender mig, I skal lige vide, at det nu er 35 i dag. Men da jeg var fra 14 til omkring 20, der var mit største ønske, det var at få venner. Sådan nogen, som man kunne holde fest med. Og nu er jeg sådan en, som skaber rammen, i hvilken der opstår fester, og hvor så nogen som mig, som ønsker, bare der var nogen, jeg kunne holde fest med, hvor de kan komme og finde nogen at holde fest med. Og jeg står og tager imod og glædes over et hvert menneske, der træder ind ad døren og tænker, Gud, sker det her virkelig for mig? Kommer der så mange mennesker i en by, der ikke engang er min, for at holde fest? Mig, lille Lone, sker det her virkelig? Og så det er den første ting. Og næste ting, det var, at min kæreste og jeg, det er måske too much information der, ikke? Men vi havde simpelthen bare det bedste sex her i morges. Og det havde vi også i går. Og i onsdags. Og ved I hvad? De af der har læst min bog, I ved, at det der med sex, det har bare været ikke et helvede. Jo, det har faktisk også været et helvede, men det har virkelig været op ad bakke. Og jeg fik min første orgasme som 30-årig. Og nu helt varm. Og nu sker det simpelthen bare for mig. Og jeg har fundet en mand, som jeg sådan seksuelt virkelig passer godt sammen med. Og jeg er glad sammen med ham. Også selvom vi selvfølgelig har vores problemer og op og ned som alt muligt andet. Men der er noget kemi, der passer. Jeg har aldrig rigtig oplevet det før på lige den måde. Og så tænker jeg, sker det virkelig for mig? Og han ligger der om morgenen og putter sig ind til mig. Ved. Og tænker jeg, sker det her virkelig for mig? Er jeg sammen med en mand, som har så meget begær og vil mig så meget, og så passer det bare sammen. Og min krop åbner sig, og det har den bare virkelig haft svært ved at gøre. Som nogle af os har læst i min bog. Og så tænker jeg, sker det her virkelig for mig? For mig, lille Lone? Er det virkelig det? Er det virkelig min virkelighed nu? Og jeg synes bare, at det er så vildt. Og selvfølgelig har det er jo ikke sket sådan pling automatisk. Jeg har jo bevæget mig mod det i mange år. Men nu er det der. Nu er det der. Og det er så fantastisk. Og det er ikke, nu kommer der et eksempel, jeg har hørt før med negle. Se, jeg har lange, fine negle. Og der var en gang, hvor jeg bed negle. Mine forældre gjorde alt, hvad de kunne for at få mig til at holde op med at bide negle. Og det lykkedes aldrig. Og så en dag, så holdt jeg op. Den måde, jeg holdt op med at bide negle på, det var, at jeg sad ved siden af en pige i skolen, som havde lange røde negle. Og hun sad og bevægede dem ned i bordet. I ved, den der lyd, negle laver, når man banker dem ned i et bord. I 45 minutter. Og jeg stirrede helt hypnotiseret på hende. Og så skete der et eller andet i mig. Og så holdt jeg på at bide negle. Og jeg har aldrig gjort det siden. Og nu har jeg mere neglelak i mit køleskab, end jeg har med. Ja. Men jeg er bare så glad for at kunne dele den her følelse med jer. At selvom man bokser rigtig meget med noget, og noget af det, jeg bokser med nu, så tænker jeg også, ved I hvad, om et eller andet stykke tid, så er det på plads. Og så tænker jeg, Gud, det jeg sad og boksede med og ønskede, da jeg var 35, det er der nu. Nu er jeg oppe på hylden. Så det er en knuser og en kærlig tanke til jer. Og en overføring af, at ting kan simpelthen lade sig gøre. Det kan simpelthen godt lade sig gøre. Og så afføder spørgsmålet jo, jamen hvordan? Og
skal jeg lige finde, hvad jeg kan finde ud på at råde. Jo, det første, jeg vil sige, det var, prøv at kigge hen i retning af nogen, der har noget af det, jeg gerne vil have. Og så husk, at der er ingen, der er perfekte. Men der er nogen, der har fundet ud af nogle ting. Man skal aldrig ønske sig hele livet fra et andet menneske. Men der er nogen, der lige har nogle procentdele, man godt kan bruge. Se, hvad de gør, og spørg dem. Og så tænk, hvis I står i en given situation, hvad vil den og den person gøre nu? Og så prøv at gøre det, og se, hvad der sker. Og så velsign det, når I ser det i verden. Hvis I ser folk, der har, eller gør, eller er i en situation, I gerne vil være i, så jeg ved godt, man kan friste til at blive misundelig, men prøv at være med det. Og så tænk, når det kan ske for dem, når de kan opleve det, så findes det. Og så kan det også ske for mig. Og måske det er virkelig den største sådan hurdle, man skal over. Det er tanken om, at det der kan ikke ske for mig. Og den har jeg haft så meget. Men ved I hvad? Med de ting, jeg lige har remset op, det troede jeg aldrig kunne ske for mig. Og nu er det der. Vennerne er der. Oplevelsen af fest og fællesskab med mange mennesker. Den der erotiske åbenhed og overgivelse er der. Neglen er der. Og så er jeg glad for at være mig. Med alt, hvad der ellers er, som jeg kunne tænke mig at ændre på, sådan med energi og den måde, jeg forvalter min tid på og sådan noget. Det er noget, jeg er ved at skrue på. Men ved I hvad, grundlæggende set, så er jeg så glad for at være den, jeg er. Og måske så er de ting, man bokser med, måske er det i virkeligheden afsæt for eventyr. Fordi når man bokser med noget, så kan man enten vælge at kigge ned i jorden, og man kan også vælge at kigge op og tænke, er der nogen, der ser ud som om, de har løst det? Og kan jeg så låne noget fra dem? Som sagt, det vigtigste er at åbne sit væsen og sige, når de kan det der, så findes det. Og så kan det også ske for mig. Det kan simpelthen også ske for mig. Og måske kan I sætte jer, ligesom jeg gjorde nu, og prøve at finde ud af, er der noget, jeg troede aldrig skulle ske for mig, som der rent faktisk er der nu. Og så boldrer jeg i den følelse. Tak fordi I lytter med. Nu har jeg fået lettet mit hjerte, og jeg håber, at det her kan åbne for nogle af jer. Så nu vil jeg tage mig en tur.